Hvor ofte drikker du alkohol i hverdagen? Måske 1 eller 2 gange om ugen. Ja. I hverdagen? Det gør jeg aldrig, tror jeg. En gang imellem. 2 gange om måneden? Måske 1 til 3 gange om ugen, men for eksempel i går, der drak jeg bare en enkelt øl. En fyraftensøl. Så på den måde, så nogle gange, så drikker man jo mere, ikke? Og så andre gange, så drikker man mere. Drikker du til fester? Hvorfor drikker du? Det er kun til fester, ikke? Så kan man drikke en lille glas vin eller noget. Ikke noget med. Har du haft en dårlig oplevelse med alkohol at gøre? Det har jeg. Drukket mig så fuldstændig sanseløst beruset, at jeg overhovedet ikke kunne huske, hvordan jeg endte der, hvor jeg endte. Det var rigtig vildt. Man drikker for meget, ellers så har jeg det ikke. Jamen, det er ikke sådan noget sådan specifikt, men ja, hvor man er blevet for fuld, og det har været lidt pinligt, og man har siddet sig. Okay. Altså, det er også episoder, hvor man drikker for meget, og ens venner har drukket for meget. Måske det. Men jeg synes, det er lang tid siden, jeg har haft en dårlig oplevelse. Det var mere, når jeg var yngre. Jeg har haft dårlig oplevelse. Ja, det har jeg naturligvis. Der var blandt andet en gang, hvor at jeg... Ja, hvad skal man kalde for? Tit nogle gange, du ved, når man har fået en tår over tørsten, og man så for eksempel giver sig ud i et cykelhjem, så kan man jo risikere at falde. Og det har jeg prøvet, og jeg havde faktisk en meget, meget ubehagelig oplevelse. Ikke til kulturnatten i 2012, hvor at jeg var blevet fuld, og så faldt jeg på cykel, men jeg faldt faktisk ud på en vej, en ret trafikeret vej. Men heldigvis så nåede bilen at bremse, men der må jeg sige, der fik jeg lidt et wake-up call, fordi at hvis den bil ikke havde været så hurtigt, eller havde været lidt tættere på, så frygtede jeg, at jeg godt kunne have kommet rigtig, rigtig galt til skade. Så jeg har haft en ret skræmmende oplevelse.